Book 2 9 9 ugedage ugedage mandag mandag tirsdag tirsdag onsdag onsdag torsdag torsdag fredag fredag lørdag lørdag søndag søndag ugen ugen fra mandag til fredag fra mandag til fredag den første dag er mandag den første dag er mandag den anden dag er tirsdag den anden dag er tirsdag den tredje dag er onsdag den tredje dag er onsdag den 4. dag er torsdag. Den 4. dag er torsdag. Den 5. dag er fredag. Den 5. dag er fredag. Den 6. dag er lørdag. Den 6. dag er lørdag. Den 7. dag er søndag. Den 7. dag er søndag. Ugen har 7 dage. Ugen har 7 dage. Vi arbejder kun 5 dage vi arbejder kun 5 dage